Vi introducerer de nye WalkFit Platinum-indlæg, som med garanti får dig på fødderne igen smertefrit. Modsat almindelige puder og pads, som kun giver ringe støtte, tilpasser dine fødder sig faktisk til WalkFit og flytter ledbånd, sener og muskler til mere støttende positioner. Og husk, når dine fødder ikke fungerer, så fungerer din krop ikke, og du bliver som dette ustabile tårn af klodser. At gå eller blot at stå op kan være smertefuldt. Men WalkFit er udviklet til at rette op på dine fødder, ryg og bækken, så vi kurerer ikke kun et fodproblem, men også et problem for hele kroppen. Se resultaterne af dette kliniske forsøg udført af læger. Over 90% fik lindrede smerter i deres fødder, knæ, hofter og ryg, da de anvendte WalkFit-indlæg. Forestil dig at kunne nyde ting som at danse, bowle eller gå en tur, eller bare købe ind uden smerter. Fås i størrelser til mænd og kvinder, og WalkFit passer til de fleste sko. Og vores patenterede tilpasningsbare indlæg giver øget komfort, uanset om du har høj, mellem eller lav svang. De er lette og vaskbare og har specielt designede lufthuller, som holder dine fødder afkølet. De er fremstillet af praktisk talt uforgængelige copolymer-harpiks, og du slipper af med lugtende fødder én gang for alle. Lignende ortopædiske indlæg kan koste op til 2.000 kroner eller mere, men så meget skal du slet ikke betale. Slut dig til de over 5 millioner tilfredse brugere for kun 499 kroner eller 57 kroner om måneden. Hvis du bestiller nu, får du en ekstra WalkFit med i købet. Du hørte rigtigt. To WalkFit for prisen for en. De fås i forskellige størrelser, så har din skostørrelse klar, når du bestiller. Hos Shopee ønsker vi altid, at vores kunder skal være tilfredse, så vi har altid 30 dages fortrydelsesret. Hvis du bestiller på faktura, kan du vælge først at betale om 30 dage. Bestil din WalkFit nu. Ring eller gå ind på shopee.com og bestil nu.